lave en ydelse. Hold da. I dag er et dansk område med en hobby. Og den vi har her, den er insemineret, så kaldt næste år. Den gider bare ikke. Det er godt i stand. Dansk malkerace, hvor den næsten kom ud. Og det er også en kreatur, der har forandret sig meget op gennem årene. I er glade, hva'? Den er den høje, altså den er den mest udbredte i Danmark, men er i dag nu nummer 3. Er de anden rasen er indkrydset med økvæg og andre kvæg. Ydelsen, eller hvad hedder det, rasen blev anerkendt i 1878. Og Så kommer der mere. Ydede de bedste køer omkring 4.000 kilo mælk. Det er jo det nemmeste. Efter 1970, der blev rasen tilført gener fra amerikansk og kanadisk hundekvæg. Ja, ordentligt ud den sidste der, hva'? Det kan ikke lege. Sortbrød, det er den ældste af vores køer, som vi har lige nu. Det er det, der hedder en SDM 365. Og den er lige sagt en kvikald igen i år. Den er sådan set på kvikald næsten alle år. Og den kvikald, det er den, der kommer der nu. Hvor skal kaldene hen? De skal bare gå ved det små, ja. Med Holstein Friesen, som også er amerikansk. Så derfor er det en ny type. Hvorfor slipper han den så ikke fri? Nej, fordi så render den måske lidt væk. Han vil nok lige have den til. Den er ikke vant til. Den har aldrig været udført. Men hallo, den vil også kunne komme under den her. Den har aldrig været udført, den lille. Og det der er det sjove ved, det er, at vi har faktisk en landmand, som rigtig gerne vil købe dem. Hvad er det, de laver, bedstefar? Så de er meget nemme at komme af til. Bedste. Bedstefar, hvorfor prøver de at stange hinanden? De leger. Hallo, har du set den der frisyre? Mm. Det er rigtig stridthår. Mm. Så kommer lille kald. Bedstefar, jeg advarer dig. Så kommer den. Nu kommer den sure ud. De er 17, 18 og 1900. Vægt det er cirka 500 kilo. De vejer sådan en lille lidt. Oversyn, dengang var det. De tosser, de er glade. De blev drevet ned igennem Rumænien til Tyskland, og så blev slagtet dernede. De stanger hinanden. Krig, så er der krig. Rigtig fint kald også. Bedstefar, der var 2 køer, der stangede hinanden lige før. Ja. Altså sådan, hvor de tog hovedet på hovedet. Ej, de leger bare.